Den der køkkendamen. Okay. Gyserhistorietid. Ja, bare stille. Bare stille. Det kan være lige så opdager os. Ja. Vi må ikke være på natterand. Er der nogen, der vil starte? Du må gerne starte. Okay. Ja, start du. Jeg har en god en, okay? Og den er sand, for jeg selv læste i avisen, okay? For lang tid siden. For lang tid siden. Her på skolen var der en masse elever, der forsvandt. Der var ingen, der vidste hvorfor. Og de blev faktisk nødt til at holde skolen lukket i flere måneder, fordi de skulle finde de her elever, men de blev aldrig fundet. Og man mistænkte, at det var køkkendamen, der havde dræbt dem. Men jeg ved godt, det er ikke nogen af de køkkendamer, vi har nu. De er altså meget søde. Men det ved godt om natten, når der skal gøres mad klar til om morgenen og sådan noget. Der er en ekstra køkkendame, der arbejder om natten, og som ingen nogensinde har set. Kun hørt. Hun går sådan med sådan nogle slæbende skridt hen ad gangene om natten. Og hvis hun finder elever på natterand, så dræber hun dem. Fodrer dem til sine katte. De bliver aldrig fundet igen. Er du sikker på, at det er sandt? Ja. Jeg har selv hørt nogle af de elever, der gik der dengang, fortælle om det. Min mor har faktisk en ven, der har gået her dengang. De blev sendt hjem hele indtil jul, fordi at eleverne er blevet væk. Jeg skal ikke have det klamt mere. Nej. Ulækkert. Skal vi finde noget mad? Ja, jeg er faktisk ved at være sulten. Okay, faktisk. Tror I bare, vi kan tage det ind i køkkenet? Jo, kan vi ikke bare gøre det? Prøve, jo. Det er jo Ja. køkkenet. Du skal ikke være en bangebuk. Hallo, det er så mange år Det er sådan en siden. milliard år siden følelse. Hun er sikkert ikke mere. Nej, Okay. hun er godt til sådan... Jo. Jeg vil med Ja. chokolade til at sige. Oh Er my det chokoladekiks? Okay, så lad os gøre God. det. Der er sådan en kæmpe stor Chokolade. spand chokolade. Oh my Oh god. my. Frik, lad nu være med at smække på døren. Nej, Og Lise kommer. Vi skal finde chokoladekiksen. Hey, piger. Jeg har fundet den. Er der ikke noget? Lise, fuck. Shit, det var ikke fuck. Skal vi gemme os? Ja. Lås døren! Ej, hvor er klamt hernede, mand. Har sikkert fuld af mus. Hvor er vi? Hej, piger. Jeg sidder lige nu og vlogger fra min efterskoleblog, og vi er fanget i en kælder, og den er bare fuldstændig sort med kul, og det er mega ulækkert hernede, og jeg er mega... Fuck laver du? Hvad laver du? Hvad har du gang i? Ja, jeg vlogger. Det er efterfuldt Det er af jo en del af Lise. mit arbejde. Du er ikke engang Lise. Der er sikkert en eller anden fremmed, der er efter os lige nu. Hvad fuck var det egentlig? Jeg tror, jeg Måske måske køkkendamen. Det er jo ikke en rigtig historie. Det var noget, jeg fandt på, ikke? Jeg tror altså på det. Jeg tror også på det. Altså, du sagde, du havde læst det i en avis.
Jamen, de skriver alt muligt åndssvagt i aviser. Har I set BT? Altså, jeg er ret sikker på, at det er sandt. Men for helvede, hvor det Jeg tror, hun er væk. Nej. Hun står deroppe og venter med en køkkenkniv, så der er virkelig ulækkert og sprætter os op til morgenmad. Nu har vi ikke noget internet. Nu dør vi lidt. Fuck, der er ikke noget internet. Og vi glemte chokoladekiksene ovenpå. Nej! Chokoladekiks er intet internet. Jeg lægger mig til at dø. Der er nogen på trappen. Fuck. Hvem er det? Oh my god. Måske det Det er hende, der kan køkkendamen. Nu kommer kattedamen. Shit. Fuck. Ej, for helvede. Oh my god. Se mig engang. Hvad foregår der her? Altså helt ærligt. Jeg sagde til jer sidste gang. Jeg vil simpelthen ikke have det her. Og midt om natten, hvad bilder I jer egentlig ind? I må overhovedet ikke være hernede. Jeg ringer til jeres forældre. Jeg siger det til Rasmus. Nu er det simpelthen slut. Det er slut.